Jeg forestiller mig, at jeg har trukket et emne i fysik C, der handler om bølger. Jeg skal komme ind på stående bølger, som er et af de forsøg, jeg har lavet. Hvad kunne man sige, når man går op til eksamen efter at have forberedt sig? Jeg forestiller mig, at jeg vil have lavet 2 bilag hjemmefra. Det er de her 2 skitser, og så har jeg en tegning her af mit forsøg. Billedet herover skal I se bort fra, det er det bilag, der kommer op, som I ikke har set før. Jeg prøver at starte. Og jeg har selvfølgelig i min hånd en disposition med stikord til, hvad jeg vil sige. Ja, jeg har trukket et emne omkring bølger. Bølgefænomener, dem er vi jo omgivet af. Vi kender for eksempel bølger i vand, eller vi kender bølger, når jeg taler til jer her, så er der bølger i lyd, det er lyden, det er det, vi kan opfatte med vores ører. Når jeg kan se jer, jamen så er det lysbølger, det er det, vi kalder elektromagnetisk stråling, det er det, vores øjne kan opfatte. Det er alt sammen bølgefænomener. Når vi har kigget på bølger, så har vi kigget på harmoniske bølger. Harmoniske bølger kan beskrives, eller de ligner en sinuskurve. Og jeg har prøvet at tage et par bilag med her i dag, som jeg lige vil bruge til at forklare det. Her har jeg lavet en afbildning af en bølge. Her har jeg så x i meter ud af her, og så har jeg y i meter ud af aksen her. Når jeg kigger på den, så kan vi se, at det ligner en sinuskurve. Og hvis jeg skal finde det, som vi kalder bølgelængden, det er det, vi betegner med lambda, og det måler vi i meter, altså bølgelængden, så kan vi måle fra top til top, der er en bølgelængde, eller fra bund til bund. Vi kan også måle her fra starten, og så når vi kommer tilbage herover, det er også en bølgelængde. Den anden graf, jeg har taget med her, der kan I se, der er tid ud af min x-akse. Hvis jeg tager fra top til top her, ja, så er det perioden, jeg ser. Og perioden, den kalder vi for store T, og den måler vi så i sekunder. Og den fortæller, hvor hurtigt en bølge vil passere forbi os. Så hvis vi skal kende hastigheden på en bølge, så skal vi altså finde ud af hastigheden. Den må så være, ja, bølgen bevæger sig i en bølgelængde, og det gør den på tiden. En periode, så lambda divideret med t er bølgens udbredelseshastighed. Der er imidlertid nogle andre begreber, vi også lige skal kende. Vi skal kende til noget, der hedder amplituden. Og amplituden, det er det maksimale udsving, så det er så stykket herfra og hertil. Det kalder vi for amplituden. Vi betegner med stort A. Så har vi noget, som vi kalder bølgens frekvens. Bølgens frekvens fortæller noget om, hvor mange bølger, der kommer per sekund. Så når man skal beregne frekvensen, betegnes med lille f, så er det altså 1 divideret med perioden, og det måles så i sekund i minus første. Den enhed kalder vi også for hertz. Vi kan så lige lave en anden omskrivning af den her, fordi vi kan se, at når hastigheden er lambda divideret med t, det er jo det samme som lambda gange en tiendedel. Så det må jo betyde så, at bølgens udbredelseshastighed kan også skrives som, at v er lig med lambda gange, og i stedet for en tiendedel, der kan vi jo så skrive frekvensen gange frekvensen. Og den her formel har vi faktisk prøvet at vise. Vi har prøvet at vise, at den her hastighed er konstant, hvis vi har en opstilling, hvor vi har en snor, der er spændt ud med en bestemt snorspænding. Men det vil jeg lige komme ind på lige om lidt. Jeg vil lige redegøre for et begreb, som hedder interferens. Interferens, det er noget, vi har, når vi har for eksempel en bølgetop, der møder en bølgetop. Hvis de bevæger sig mod hinanden, så vil de forstærke hinanden, så det vil blive en noget større bølge, og så vil de vandre videre bagefter. Så er der noget, der hedder destruktiv interferens. Det er, hvis der kommer en top, der møder en bølgedal. De vil så annullere hinanden. De vil i hvert fald annullere hinanden, hvis de er nøjagtigt lige store i modsat faser. Så vil de annullere hinanden, og bagefter så vil de bevæge sig videre. Vi har lavet et forsøg, hvor vi havde spændt en snor ud, og så har vi så sat sådan en vibrator til, og så har vi lavet en frekvensgenerator, og så sendte vi nogle
harmoniske bølger afsted på den her snor. Det, der skete i eksperimentet, det var, at hvis vi nu tegner snoren op, inden vi satte bølger ud på den, så hvis man satte en bølgepuls afsted, så bevægede bølgepulsen sig hen her til øjet, hvor loddet hang, der holdt den konstante snorspænding. Så blev den så reflekteret hernede og kørt tilbage igen. Og kan I se, det den gik fra gik oppe, til den så går ned, når den kører den her vej, det hedder, at den skifter fase. Så bølgen bliver reflekteret og skifter fase, når den kommer herned i den her opstilling. Så det vil sige, at bølgen, når den så kommer tilbage her, så vil den selvfølgelig blive reflekteret igen, så peger den opad igen, og så vil den køre frem og tilbage. Der er en vis dæmpning, men den kan løbe frem og tilbage mange gange. Det, der så sker i det her eksperiment, og eksperimentet det hedder jo stående bølger, det er, at samtidig optræder der det fænomen, der hedder stående bølger. Og det betyder, at det ser cirka sådan her ud, når man står og kigger på det, hvor snoren står og vipper kraftigt op og ned omkring buene her, og i knudepunkterne her, der står snoren fuldstændig stille. Og det gør den ved nogle helt bestemte frekvenser. Og det er de frekvenser, hvor der er et helt antal halve bølgelængder på snoren. Så første gang vi har det, det er når der er en halv bølge, så ser den sådan her ud. Og det her, det er så når vi har 3 halve bølgelængder. Og det bruger vi så ved, at vi kender afstanden herfra og hertil, så beregner vi så bølgelængden, og så sammenligner vi det med frekvensen, og så prøver vi at sige, når vi kender frekvens og bølgelængde, så kan vi regne hastigheden ud, og der undersøgte vi så, om hastigheden var konstant, og det viste sig, at det var den så, bølgelinjen den stemmer. Vi beregnede selvfølgelig også en hastighed, og der fandt vi ud af, at bølgerne bevæger sig faktisk ganske hurtigt. Det var over 100 km/t, den her bølge på vores snor, den bevægede sig. Så det var et eksempel på, hvordan vi har kigget på bølger eksperimentelt. Ja. Jeg kan jo se, at der er kommet et bilag frem, og bilaget, jamen det er jo et billede af et lyn. Ja, hvad har det med bølger at gøre? Ja, når man ser et lyn, ja, så ser man det, og det er fordi, der kommer nogle lysbølger. Der er nogle gasser, der bliver meget varme her. Der bliver sendt noget lys afsted, og vores øjne opfatter lyset. Så går der så noget tid, og så kan vi så høre skraldet, tordenskraldet. Jamen det er jo så fordi, der har kommet en så kraftig udvidelse af luften, så der bliver sendt nogle lydbølger afsted. Og de kommer så noget senere, for lyden bevæger sig væsentligt langsommere end lyset. Så her har vi både lysbølger, og vi har lydbølger. Så det er et eksempel på, at man kan beskrive det her, blandt andet ved hjælp af, at der er bølger. Så det kunne være et forklaring på bilaget her. Så kunne det være, at lærere spurgte noget om der var andre måder at karakterisere forskellige bølgetyper på, end det jeg har beskrevet indtil videre. Og så kan jeg sige, jamen det er der faktisk. Vi har kigget på noget, vi kalder længdebølger, og noget, vi kalder for tværbølger. Og længdebølger, det er, hvis vi nu tager en fjeder, sådan en fjeder her, og så sender en kompressionsbølge afsted på den, så bevæger sig, hvis vi kigger på et stykke af fjederen, så bevæger den sig den her frem og tilbage, og bølgen bevæger sig også den vej. Det kalder vi længdebølger. Hvis vi i stedet havde lavet det sådan, at bølgen gik sådan her, så fjederen gik op og ned, så hvis vi kiggede på et sted, så ville vi se, at fjederen stod og bevægede sig op og ned, når bølgen bevæger sig den vej. Det kalder vi tværbølger. For eksempel så er lydbølgerne længdebølger, og snorbølgerne, de var tværbølger. Jamen så kunne det være, at lærere spurgte lidt mere ind til det der med begreber med konstruktiv og destruktiv interferens, og hvad der skete mere i forsøget. Jamen så vil jeg selvfølgelig knytte begreberne konstruktiv og destruktiv interferens til, at der var kraftig konstruktiv interferens her i buene, og der er destruktiv interferens her hele tiden. Og man kunne måske begynde at snakke om, at det her fænomen med, at man rammer snorens egen svingninger, det kan være, ja, hvis det er en bygningskonstruktion, så kan det være potentielt farligt. Den kan gå i stykker af det. Vi har jo set eksemplet Tacoma Narrow Bridge, hvor broen begynder simpelthen at falde sammen, fordi der går stående bølger i den. Men man bruger også fænomenet konstruktivt. Det kunne fx være i musikinstrumenter, strengeinstrumenter, hvor man rammer snorens egen frekvenser, og det bruger man til at få forskellige toner.
Og det var mit forslag til, hvad man eventuelt kunne snakke om i en fysik C-eksamen, der handler om bølger i et medie. Hvor man dog også lige får nævnt, at der er noget, der hedder elektromagnetisk stråling. Hvis der så er god tid, så kunne det være, at man gik videre og begyndte at snakke lidt om elektromagnetisk stråling, altså det vi blandt andet også kalder lys, men det er også radiobølger og for eksempel gamma- og røntgenstråling, og så kan man begynde at snakke lidt om det, hvis man der havde tid til det. Og den kan jeg jo lige tage i det næste oplæg.